Thomas Jacob, engang var du jo bare en helt almindelig svensker. Født Jakobsson. Du får hurtig fart på, du får pæne hits, men så er der stoffer, og der er ballade, og lige pludselig så hører vi ikke noget til dig i rigtig, rigtig mange år. Du er rig, du er berømt, og du er clean igen. Showbiz, ups and downs. Og så er du her sørget for at indspille nogle nye sange. Ej, ser du godt, hva'? Du ser for jævligt. Your daughter's left you a message. What she want? Well, she's your daughter. She's entitled to call without any reason. I'll bring my wallet. Jeg skal på afvinding op ved Helsingør i 6 uger fra i morgen tidlig. Noah står selv op om morgenen, og han klarer sine lektier, og han kan sidde stille. Han har været med på arbejde 100 gange. Vent. Så jeg ved da ikke, hvad min chef har forestillet sig. Jeg er alene, han har ikke nogen far. As far as love goes, woman, you might have been the one. No other family? They're all dead. As far as love goes. Hvorfor bor du ikke på hotel? For at jeg gillar at vara ensam. Hvor var du, da jeg var lille? Altså, tænkte du aldrig på mig? Vi får inte någon ny lycklig barndom tillbaka. Ved du hvad, jeg har sådan set aldrig bedt om at blive din datter. Jag har aldrig bett om att bli din pappa. I've covered your ass for 12 years. I've driven you to AA meetings, NA meetings. I've bought birthday presents for your wives. Yeah, but I've comforted your broken-hearted girlfriends. I've earned the right to postpone a recording if I see you're cracking up. You earned the right to get the fuck out of my sight! Get the fuck out! Bor jeg hos dig? Du vet ju inte hur det är att vara rädd för att det blir dag. Eller för att natten kommer. Du är rädd hela tiden, du vet ju ingenting. Jeg ved, jeg er din ven. Det ved jeg. For someone you love.